Hej og velkommen til TV2 News. I dag er det torsdag den 13. og klokken er 9. I dag skal vi snakke om historierne om opklaringen af mordet på Preben, politiets efterforskning af Emilie, 2025-planen, og til sidst vil vi snakke om situationen på Christiania. Vores første historie er om opklaringen af mordet på Preben. Da Preben blev fundet, der havde han en alkoholpromille på 0,82%, og hans kropstemperatur den var på 12 grader. Hans lunger var også fyldt med vand. Og så havde han 3 skudhuller, hvilket viste, at han var blevet skudt på klodshånd. Og han er fundet død i Aarhus Bugt, hvor han blev skudt, og senere blev han så transporteret til en container i Ryomgård. Han blev fundet den 6. i 8. kl. 18, og han blev sidst set den 7. i 8. på den skæve bodega, hvor han forlod den omkring midnat. De mistænkte er Benny, Frank, Mikkel og Tobias. I dag til vi besøger Aarhus Universitetshospital, som ligger i Skyby, hvor vi besøger retsmedicinsk afdeling, hvor retsmedicinerne forklarer, hvordan de opklarede mordet på Preben, og hvordan de fandt frem til gerningsmanden. Hej, hvad hedder I, og hvor kommer I fra? Jeg hedder Jesper Frode. Og jeg er doktor Diler fra. Vi kommer fra retsmedicinsk afdeling på Aarhus Universitetshospital. Har I fundet frem til nogle mistænkte? Vi har fundet ud af 4 mistænkte. Benny, Frank, Mikkel og Tobias. Hvordan har I fundet ud af, hvordan vi bruger en krydståndsanalyse? Det har vi gjort ved at undersøge den mistænktes højre hånd for krudslag. Hvordan har I gjort det? Det har vi gjort ved at se, om prøverne fra deres hænder reagerer med sølvnitrat og bariumsklorid. Fungerer det? Reagerer det med hinanden? På mistænkt nummer 2, så har vi haft, at den har reageret på oversiden af hans hånd, men på mistænkt nummer 4, så har vi haft, at det har reageret med begge sider, som har kunne pege på, at han er gerningsmanden. Vi har hørt, at I har fundet hår under Prebens negle. Hvordan fandt I ud af, hvem håret tilhørte? Det har vi gjort ved hjælp af et mikroskop og nogle hårde prøver fra hver af de mistænkte. Som kan ses her. Her er en af Prebens hår, og det er det hår, som blev fundet under Prebens negle. Jeg har taget de 5 sammenligninger, fordi det kunne være, at det var Prebens eget hår. Vi har så kommet frem til den konklusion, at det enten er mistænkt nummer 2 eller mistænkt nummer 4, men man kan ikke rigtig se forskel. Hvor fandt I gerningsmandens DNA, og hvordan fandt I frem til, hvem der var gerningsmanden? Det gjorde vi ved at undersøge håret fundet under offerets negle. Og så har vi så taget en DNA-prøve fra dem, hvor vi så har udviklet dette skema, hvor de mindste stykker DNA ligger nederst. Og det her er så DNA fra de 4 mistænkte. Og vi kan så se, at det DNA, som vi har fundet frem til, matcher med mistænkt nummer 4's DNA. Derfor kan vi så påpege gerningsmanden ud fra det. Og hvem vil du så mene gerningsmanden er? Det er så mistænkt nummer 4, Tobias. Det var vores første og sidste indslag for i dag, grundet til nogle tekniske fejl. Tak fordi I så med, og god aften.